Det der her er cool. Altså, prøv at se mine to gammeldags mobiltelefoner. Indokamera. Bare det kan holde til noget, at det er åbnet ud. Der er ingen særlig frem. Ja, rolig nu. Rolig. Sådan er det bare. Hvis vi skal sidde der og køre aften. Ja, jeg har tænkt mig at filme resten af aftenen. I morgen kan I se det. Men jeg tror, jeg vil gemme lidt, så vil jeg redigere det bagefter, sådan, når I ryger hoveder og sådan noget. Så vil jeg sådan... Jeg ryger ikke hoveder. Så vil... Ja, okay. Så vil jeg... Men når de andre ryger hoveder, så vil jeg, hvad det hedder... Så vil jeg sætte den sådan, så bliver suget i 10 minutter og sådan noget. Jeg kender det igen. Jeg skal bare for eksempel sten ud der på. Dagen til skoven, knæpper jeg den der musikforstand. Shit, du bliver fanget. Så okay, jeg skal nok stoppe nu.